gang romaerne kom til Danmark var for godt 500 år siden. I dag ved ingen præcis, hvor mange romaer der er her i landet, men et bud er over 10.000 personer. Billederne her er fra en dansk Roma- eller sigøjnerlejr i 1972. Sådan tror mange af os stadig, at de alle sammen bor, men faktisk lever langt de fleste danske romaer et fuldstændig normalt liv, ligesom alle andre. To af dem, det er jeg, Biljana og Admira. Velkommen til jer. Henholdsvis gymnasielærer og kørelærer. De her fordomme, som vi jo altså lige har ridset op i indslaget her, hvor mange af dem har I mødt sådan i jeres liv, Biljana? Altså, man møder jo den her med, at jamen, du er ikke en roma, hvis ikke du bor i en campingvogn, og alle romaer stjæler, ikke? Det er, hvad kan man sige, fordomme, der er så normale, når man tænker romaer, eller det, som man også kan sige sigøjner, som er jo et nedsættende ord. Ja, er det? Fordi altså, jeg har sådan en fornemmelse af, at vi hørte også i indslaget her, vi bruger jo også sådan sigøjner og romaer næsten sådan ligeværdigt, men det er det ikke. Nej, det er ikke ligeværdigt. Altså man kan sige, at sigøjner er et ord, som Majoritsætssamfundet har lavet, eller det er det, man kalder romaer. Romaer, eller ordet roma, kommer fra romaerne selv, som jo egentlig bare betyder mennesker, ikke? Eller flertal af mænd og kvinder faktisk, det ordet betyder sådan rent etymologisk. Men sigøjner er jo behæftet med en masse, hvad kan man sige, fjendebilleder, altså det indhold, der er ligget i ordet. Altså vi fik det jo herhjemme, det blev indført af en dansk filolog fra 1872, hvor det egentlig optrådte første gang. Du er uddannet historiker. Da du gik på universitetet, der havde du en helt særlig oplevelse, som beskriver de her fordomme meget godt. Kan du ikke prøve at fortælle om det? Jo, jeg tror, jeg har talt om det mange gange. Du bærer over med os. Ja, det er okay. Hvad det hedder, når jeg sad og skulle tage at skrive mit speciale ude på Institut for Historie, og så taler vi så om, hvad nogle emner vi arbejder med, og jeg skrev om sigøjnerbegrebet inden for dansk videnskab. Så kommer der en medstuderende hen, og sådan er lidt forsigtig og spørger lidt ind til emnet, og så kommer det så frem, at hun gerne vil spås. Fordi hun jo laver koblingen, at når der sidder en roma, så selvfølgelig kan hun spå, for ellers er hun jo ikke en roma, tror jeg. Jeg var lidt par for mig. Og det er sådan noget, roma-kvinder formentlig bliver udsat for, men hvad med roma-mænd? Hvilke fordomme har du med?